er det mandag den 24. marts, og klokken den er altså lidt i 8 lige nu. I dag der skal jeg altså endnu en gang til Aarhus, og der har jeg altså de hyggeligste planer. Jeg skal nemlig besøge Shared Beauty, som er et kæmpestort beauty studio, hvor man kan få lov at prøve en masse forskellige makeup produkter. De har også en masse til neglene, og så ved jeg, at de altså også har en Dyson station, hvor man kan få lov til at prøve deres Dyson Airwrap. Så det glæder jeg mig virkelig meget til. Jeg har lidt forskelligt, jeg godt kunne tænke mig at prøve. Blandt andet så kunne jeg helt vildt godt tænke mig at prøve nogle produkter fra Kaja Cosmetics. Det er nemlig nogle produkter, jeg har overvejet længe at købe. Men jeg synes, det er vildt svært lige at finde ud af, hvilken farve man skal have. Og de har jo kun webshop, så det er lidt et sats, når man skal bestille noget derfra første gang, synes jeg. Men det er altså det, der er vildt smart inde hos Shared Beauty. De har nemlig en masse forskellige farver i alle mulige forskellige brands, og så kan man altså se, hvad der matcher en allerbedst. Så kan jeg jo finde ud af, om det er noget, jeg skal have bestilt hjem bagefter. Så glæder jeg mig altså også helt vildt til at se, hvad de har til neglene. Det er nemlig ingen hemmelighed, at jeg har lavet mine egne negle i rigtig mange år efterhånden. Og derfor er det altså vildt sjovt at se nogle nye produkter og prøve lidt forskelligt, så det glæder jeg mig også virkelig meget til. Men jeg tænker altså bare, at vi skal finde et outfit sammen. Vejret er rigtig dejligt udenfor, og jeg tror, det bliver ved med at være dejligt, så det er altså det, vi går efter. Jeg har altså de her bukser, som jeg endnu ikke har brugt endnu. De har den flotteste brune farve, så dem tænker jeg altså lige, at vi hopper i dag. Bukserne er på, og jeg synes altså bare, at de sidder helt perfekt. De er meget loose, og så er de super lange også, hvilket jeg virkelig godt kan lide. Jeg tænker egentlig bare, at jeg vil beholde den her sorte t-shirt på, men så tror jeg altså lige, at vi smider en blazer ud over. Og her tager jeg altså selvfølgelig min yndlingsblazer, som er fra JJXX. Jeg har den faktisk i en størrelse large, men jeg synes, den fitter helt perfekt. Blazeren her er altså bare helt perfekt. Jeg synes, den skærer virkelig flot, og så har den altså det her boxy fit, hvilket jeg er helt vild med. Så tager jeg altså lige lidt forskellige af mine guldsmykker på. Til sko, der tror jeg altså, vi kører med et par helt basic sorte loafers. Og selvom vejret er mega godt udenfor, og forhåbentlig bliver ved med at være det, så hopper jeg altså lige i min elskede trenchcoat. Jeg synes altså også, at den her trenchcoat, den passer virkelig flot sammen med de brune bukser her. Så skal jeg selvfølgelig også have en taske med, og der tager jeg altså den her. Det er min go-to-taske, og det er blandt andet, fordi jeg kan have mit kamera med heri. Den kan nemlig udvides, så den bliver meget større og meget mere rummelig. Og det synes jeg altså også bare er helt vildt smart. Det her, det bliver altså dagens outfit, så nu tænker jeg bare, at vi skal se at komme afsted mod toget. Vi har altså været inde hos Shared Beauty, og vi fik prøvet en masse forskellige makeup. Der var sindssygt mange forskellige mærker, som vi kunne få lov til lige at teste lidt af. Og der var altså også nogle af tingene, som vi er nødt til at skal ud og se, om vi kan få fingrene i. Det var meget fedt at kunne prøve en masse forskellige farver, sådan så man kunne finde sit helt rette match. Og så var pigerne derinde altså bare virkelig søde. Der var sindssygt god service, og de var klar på, hvis man havde nogle spørgsmål, så var de altså klar til at hjælpe. Men nu der vil vi altså hoppe et smut i magasin og se, om vi kan finde nogle af vores favoritter, så vi kan få dem med hjem. Og så tror jeg altså, at vi skal ud og se, om vi kan finde lidt at spise. Klokken den er ved at være lidt mange i forhold til frokosttid, så nu vil vi altså bare hoppe videre. Nu er det altså lige blevet dagen efter, men jeg tænkte lige, at jeg ville vise jer nogle af de ting, som jeg rent faktisk fik købt i går. Vi var jo på Shared Beauty, som var det her beauty studio, hvor man kunne få lov til at prøve en masse forskellige makeup, og det resulterede altså i, at der var nogle af tingene, som jeg var nødt til at skulle købe efterfølgende. Mit makeup look i går inde hos Shared Beauty, det bestod altså af en masse forskellige brands, og desværre så var der faktisk også nogle af dem, som man slet ikke kan få herhjemme i Danmark, blandt andet Rode. Og der prøvede jeg faktisk kun deres læbeprodukter helt bevidst, fordi jeg vidste, at der var stor sandsynlighed
forkærlighed for, at jeg måske ville blive lidt forelsket i nogle af de her produkter, og det er bare mega træls, når man jo ikke kan få dem herhjemme. Men selvom jeg kun prøvede et læbeprodukt, så var jeg altså helt vild med det, og jeg ville sådan ønske, at man kunne få fingrene i det herhjemme. Dog så var vi altså lige et smut i normal bagefter, og her fandt jeg altså den her, som er lidt af en dupe for Rhode-produktet. Det er altså det her lille læbeprodukt, som minder ufattelig meget om Rhode, både i indpakning, men også i selve produktet. Jeg har faktisk den her på læberne lige nu, og jeg synes bare, at den brune, den bryder min naturlige farve virkelig flot. Jeg har meget naturligt sådan røde læber, og derfor når jeg putter noget rødt ovenpå, så synes jeg, det bliver lidt for meget. Men den her brune en, den synes jeg altså komplementerer det virkelig pænt. Den må jeg lige nøjes med for nu, indtil at jeg forhåbentlig en dag får fingrene i den rigtige fra Rhode. Inde hos Shared Beauty, der får man altså sådan en boks, hvor der er nogle engangsting i. Der er blandt andet nogle beauty blenders, og der var både en almindelig størrelse beauty blender, og så var der faktisk også de helt små. Normalt så er de små beauty blenders ikke noget, jeg bruger, men efter jeg brugte den til min concealer derinde, så var jeg altså nødt til at skulle have fingrene i sådan nogle selv. Så jeg købte altså en 2-pakke med små beauty blenders. Jeg har lige brugt den ene her til i morgen, så det er derfor, der kun lige er en i pakken. Men det er altså bare de her helt basic fra normal, og jeg tror, den her pakke den kostede 12 kroner eller sådan noget. Virkelig billigt og allerede taget i brug, så det er jo et godt tegn. Så købte jeg altså også en helt almindelig størrelse beauty blender, og det er faktisk fordi, jeg tænkte, det var meget godt med en ny frisk en. Jeg endte nemlig med at købe en helt ny foundation. Den foundation, jeg endte med at købe, det var altså den her fra Fenty Beauty. Jeg prøvede lidt forskelligt derinde, blandt andet en fra Armani, som jeg havde hørt rigtig godt om, men jeg synes altså virkelig ikke, den lå særlig pænt på min hud. Dog så synes jeg, at den her fra Fenty Beauty, den lå meget naturligt og meget let, hvilket jeg er virkelig vild med, og det er også noget af det, jeg har manglet meget i en foundation. Det er altså deres Naturally Long Wear Soft Lit Foundation, og jeg har altså min i farven 260. Og farven, den vidste jeg jo passede helt perfekt, fordi jeg jo netop lige havde prøvet den, så det gjorde det altså også meget nemmere at gå ind og købe den efterfølgende. Det var altså de ting, jeg fik købt, efter jeg var inde hos Shared Beauty, som altså bare var en mega god oplevelse. Pigerne var så søde derinde, og vi fik en lækker kaffe og nogle lækre snacks, og så var det altså bare vildt hyggeligt at sidde og prøve en masse forskellige makeup og lave lidt negle også.